Jeg kommer gående her med Molly. Hun er en OEB. Hun er et år. Hun er et år, og vi har lige været ude og gå en tur sammen med 5-6 hunde. Og det hun skal, det er, at hun skal egentlig lære at ignorere de andre hunde, når vi møder dem. Og derfor er det en rigtig god tur, eller god ting at gå en tur med dem. Og nu skal I se, nu går vi herned, og hun må ikke, altså hun har ikke hils på dem, og skal heller ikke hils på dem. Nu går vi herned på pladsen, så kan I lige prøve at følge med og se, hvad der sker. Molly, kom. Altså, hun må ikke tage kontakt til de andre. Og det er simpelthen for, at det er jo ikke fordi, at vi er den store, stærke leder og alle mulige andre ting. Det har noget at gøre med, at, det er, at hvis vi ikke får alt det her, så, gør vi, så sker det jo også det, at lige så snart man ser en anden hund, så begynder hunden at trække. Og det gider vi jo simpelthen ikke. Så derfor træner vi også det her. Vi træner jo ikke kun ikke at trække. Vi træner jo ikke at trække, når der kommer stimuli, som de her hunde, der egentlig er her bag ved mig nu. Ikke? Molly? Molly? Lige så stille og roligt. Det jeg så gør nu, det er, at nu går jeg ind på den her græsplæne. Det kunne lige så godt have været en hundeskov eller et eller andet. Men der slipper jeg han ikke løs. Det er ikke det, jeg gør. Jeg lader hende komme herhen. Kom. Stå. Og grunden til, at det er, at jeg gerne vil have hende til at stå og ikke sidde, det er, at det er en udstillingshund, så det er, at den skulle gerne bare kunne stå. Ikke? Hvis nu, altså, og ikke sidde. Det hun gør, det er, at hun står og scanner. Hey, hvad er det, hvad er alt det, de andre laver? De går faktisk på toilettet. Det er det, de gør her. Når de, der går de ud fra træningsbanen, så går de derud, og så slår de lige en pis eller en prut. Ikke? Fordi det vil vi gerne have. Og hun må gerne stå og scanne. Hun må gerne stå og scanne og sige, hvad er nu det? Skal jeg ikke være en del af det? Nej, det skal jeg ikke. Egentlig så skal hun... Altså hun må sindssygt gerne scanne, og hun må sindssygt gerne være der. Men hun skal ikke komme op i et mode, hvor hun så siger, åh, jeg løber lige efter. Nej, det skal du ikke. Så derfor stopper jeg hende også lidt i det, ved at gå baglæns fra hende. Nu ved hun godt, at det er her, jeg har flyttet mig. Molly, kom. Sådan der. Sæt. Og det her, det gør jeg kun for at tage hende ud af den her, det mode, hun var i med at stå og stige, fordi det eskalerer. Og så til sidst, så vil de piske afsted. Ikke? Og det skal hun heller ikke. Så bare blive der. Ligesom en stå til en udstilling, når de gør det. Så selvfølgelig må hun gerne se dem. Hun må også gerne se dem i bevægelse. Hun har lige været ude at gå sammen med dem, hvor de er gået der alle sammen. Men nu er det jo lidt sværere, når det er, at de er ude i alt det her. Så når hun står i det her mode, hvor hun scanner, der kommer hun ud af det. Altså hun står og scanner, det vil sige, det er der læringen den er. Og så fravælger hun lige pludselig at kigge på dem. Det vil sige, hun enten kigger i jorden, snuser i jorden, eller kigger på mig. Der kan du gå videre i din træning om, hvad du så kan gøre, ikke? Og nu kan jeg jo se derovre, at et par af vores hunde, de er jo så også trænet til at tage mus. Og det kunne lyde som om, at der er noget derovre i det der skrammel, der ligger der. At der er nogle mus, ikke? Så de er gået på arbejde derhen, og det er jo fint nok. Og det er jo også en stimuli for Molly, at der er larm derhen nu. De træder på alle de der forskellige ting. Men igen, skal hun bare stå og kigge og scanne. Nu kigger hun på en hest. Og nu kigger hun hen på de der hunde, der lavede det der. Og nu kigger hun på en tredje manifik, der lige er løbet lidt i forvejen derop. Og det må hun gerne. Hun skal bare forholde sig roligt stadigvæk omkring tingene. Og der, hvor jeg kan gå videre og gå herfra, altså hvis jeg nu gik frem nu, så er sandsynligheden for, at hun vil trække, den er jo langt større, end hvis, at når hun fravælger at scanne, som jeg sagde før, kigger i jorden, kigger væk, som hun gjorde der. Der er ikke nogen hunde, der ved, og kigger i jorden. Så vil hun ikke trække. Kom, skat. Kom plads. Og så kan jeg så bede hende om derfra at sige, kom plads. Så går vi pænt og ordentligt her. Kom. Ja, det var godt. Og det er egentlig læringen i det her, det er, hvornår skal vi gøre hvad? Hvornår skal vi gå frem? Og skal vi lade vores hunde scanne? Ja, det skal vi edder på dulme. Fordi der er så stor læring i, at de bare kigger på, hvad er det, de andre laver, og så gør vi det med ro på. Og det er jo den måde, vi får hunden til at holde op med at trække, når de møder alle mulige andre. Det er jo ikke, fordi hun ikke vil være en del af det. Det vil hun jo super gerne. Men til at starte med, skal hun bare være en del af, at det er, at vi går en tur sammen, hende og jeg. Ikke? Så nu lader vi dem her være. Og lave det stykke arbejde, de laver. Fordi nu går vi ud af parken, og så går vi videre, fordi vi skal noget i Netto. Hvad ved jeg? Kan du se? Allerede der, så klikkede jeg hende, fordi hun stod og lavede det der. Åh, jeg skal lige. Jamen, det skal du ikke. Så jeg klikkede hende bare lige, fordi vi har gjort klikket så stærkt, vi har lavet de 6 øvelser, ikke?
hvor klikket er en del af dem, at hey, kig på mig, vi skal videre og lave noget andet, ikke? Så det er det, vi gør. Så nu går vi op, så begynder vi at træne sådan lidt for os selv, og så ved jeg, nu går vi op i haven og træner, og det vil sige, så ved jeg, at de her hunde, de kommer også sådan dumpende ind. Og det er jo så den træning, vi laver der, ikke? Så skal han. Så det handler om tilvalg og fravalg, og det er jo ikke fordi, det er, hun ikke må lege med hunden. Det må hun super gerne. Bare lære at gøre det ordentligt. Og så skal hun lære, at det er, at hun får lov. Når vi siger, det må du gerne. Så det er ikke en skal ting, men en mulighed, ikke? Så god træning til jer andre. Så vil jeg gå i haven og træne videre. Kom lige.